Ja, ja, denne gang skulle der kun gå 5 dage, før at næste episode af Kongen af Premier League udkom. Oh well, I tried. Anyways, jeg skal altså bare i gang med første kamp af episoden her, som, ja, altså, der er, det er faktisk bare meget lige på hårdt, hvad hedder det, der er ikke noget transfer eller noget som helst. Vi har altså en udkamp mod Norwich, vores tredje kamp officielt i sæsonen, i Premier League-sæsonen i hvert fald, og vi er også ved, så må der være på vej mod enden af transfervinduet. Så lad os se, om der måske lige kommer nogle sidste spændende ting på plads i videoen her. Og i den kamp stiller vi os op på den her måde her. Lad os bare hurtigt gå over det. Keeper på mål. Trent Alexander-Arnold i forsvar sammen med Zuma, Rüdiger og Alex Telles. Zuma igen, jeg shopper for så godt jeg kan og rotere rundt mellem ham og og AC selvfølgelig. På midtbanen der har vi Kante, Jorginho som altid og så Mason Mount for lov til at starte igen. Den her tredje midtbaneplads mellem Mount og Kovacic og med den tredje Loftus-Cheek, den synes jeg godt nok den er svær. Jeg har virkelig svært ved at vælge mellem de tre. Og så har vi endda spillet Gilmore på bænken, så ja, den kan godt blive lidt udfordrende en gang imellem. Men op foran, der har vi altså Jadon Sancho, Hudson-Odoi får lov til at starte den her kamp her. Jeg er spændt på at se, hvad han kan tilbyde. Og så Batshuayi, der er i flyvende form for tiden, må man bare sige, at han får også lov til at starte op foran. Så ja, det er holdopstillingen. Lad os bare komme i gang. Stærk spiller det her. Så er det altså Trent, der kører her. Ja, vi mangler hvem? Ved du hvad? Tag sgu bare i lejen med Trent. Okay, det var så en meget skuffende afslutning, trods alt. Ej, det er ellers godt kommet op ad kante. Stærk TS. Videre her til Jorginho. Batshuayi. Ja, vi finder faktisk Jadon Sancho i overlappet. Der skal... Nej, come on, Jorginho. Der skal bare en afslutning på, så sidder den der. Det er en god bold. Det er en rigtig god bold, det der til Timo Pukki. Første afslutning i kampen fra Norwich City, og det bliver faktisk meget farligt. Jeg spørger, om der ikke bare bliver flyttet af, når vi skyder den op med Kepa her. Det gør det, men sådan også 0-0 ved halvlejen her. Puha, jeg synes godt nok, vi skal tage vores chancer bedre. Jeg synes, vi spiller rigtig, rigtig godt her. Altså, Norwich kommer frem til en enkelt afslutning, som altså var farligt, men var trods alt heller ikke særligt tæt på. Vi kan se Jadon Sancho her. Absolut ingenting, han har skabt her. Men udover det, synes jeg generelt holdet har spillet meget godt. Igen, vi har haft chancen, at vi skal også være foran 1-0, men det er vi desværre ikke. Og af den grund er vi også nødt til at lave nogle udskiftninger her, først og fremmest. Man kan sige, jeg synes faktisk, jeg kan godt lide holde sådan noget dårligt indhop, men vi har brug for noget bare lidt mere kvalitet op foran, så en Pulisic tror jeg er rimelig oplagt. Resten, det vil jeg lige vente med. Det er sgu meget godt lavet det her faktisk. Batshuayi kommer simpelthen igennem. What? Hvor kom det fra? Det er sjovt, fordi jeg sad faktisk og overvejede i pausen, om hvis jeg endelig skulle udskifte nogen, så skulle det måske have været Tammy i stedet for, altså jeg skulle have Tammy Abraham i stedet for Batshuayi, og jeg skulle have haft en Kovacic ind i stedet for, i stedet for Mason Mount. Det er så de to, der er involveret i målet her. Jeg ved ikke, jeg får lov til at gå igennem forsvaret med Mount. Det tager jeg gerne med. Spiller den igennem til Batshuayi, og Batshuayi igen på tavlen her. Han er brandvarm. Ej, det går det ikke. Det kan godt blive farligt. Boa, Pukki kommer på den der, forholdsvis ikke mere ud af den. Yes, der så spiller 70 minutter her. Vi skal lige have sat de to sidste udskiftninger ind. Sådan er det jo hver gang. Jeg kan faktisk godt lide ideen med, at vi får en Reece James ind i stedet for en, en Alex Telles, fordi han har gult kort og så videre. Vi skal ikke til at risk noget her, være til at satse noget her. Og så får vi samtidig lidt minutter til en spiller, jeg rigtig godt kan lide. Så skal vi... Er det nu? Er det nu, vi fyrer en Gilmore ind? My man, legende for første sæson, altså. For sæsonen i FIFA 19. It's time to release the beast, som man siger. Mason Mount har spillet en fantastisk kamp, men Gilmore, den knægt, han kan noget. Og det får vi at se nu. Er det stærkt, det der Pulisic? Det er simpelthen et så lækkert træk. Kom ind i banen her. Det skulle sådan set bare have været til Gilmore, men altså, fair nok. Finder en Jadon Sancho her. Kommer udenom her. Det er så godt lavet. Sancho, nej, hvorfor sparker han med ydersiden? Jeg holder af det, fordi han skal lægge den ind med venstrebenet i det lange hjørne, man vil. Han er en målmand der. Jeg aner ikke, hvorfor han sparker med højrebenet. Det var frustrerende. Bolden ind her. Clears. Sparker den væk, og vi vinder altså 1-0 her mod Norwich. Puha. Okay, det kan godt være, at resultatet ikke ser så overbevisende ud. Altså, når man vinder 1-0, det lyder sådan lidt som en sejr, man grindede lidt ud.
Det skal så siges, vi var i fuld kontrol i kampen. Skulle nok også lige have lukket den til sidst med Jadon Sancho. Jeg forstår stadig ikke lige, hvorfor han valgte at afslutte med ydersiden, når jeg holder R1 inden for at lave en finesse. Det er så, hvad det er. Igen, fuld fortjent, vi vinder den her kamp her. Jeg tror, Norwich har en afslutning i hele kampen. Hvor har Norwich 4 skud fra? De havde så et skud på mål. Okay, fanden, jeg aner ikke, hvor de har deres 4 afslutninger fra. Så galt var det. Vi dominerer kampen fuldstændig. Der er ikke noget at komme efter der. Fuld fortjent. Det var sådan, at jeg spurgte jer i sidste episode, om jeg skulle tage de her interviews med efter kampen, og om jeg også skulle lave de der pressekonferencer inden. Det jeg kommer til, det er, at pressekonferencerne kommer jeg selvfølgelig kun til at lave, når det er de større kampe, det vil sige mod gode, eller, altså, ja, mod de store hold. Ellers så er det for eksempel i vigtige runder som semifinal i cups og finaler i cups osv. Eller nogle gange kan man også lave det mod altså når der er derby, for eksempel rivalopgør. Så der kommer jeg til at tage pressekonference med. Nu er der sådan en interview efter kampen. Det siger folk, I gerne vil se. Så, altså jeg synes, det er pisse sjovt at lave faktisk. Så derfor synes jeg egentlig bare, vi skal hoppe direkte til det. I formåede at vinde en tæt kamp med et afgørende mål i anden halvleg. Hvad tror du gjorde forskellen i dagens kamp? Okay, vi kan vælge at sige, tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi spillede bedst. Vi burde have afgjort kampen. Det synes jeg faktisk, ja, det synes jeg faktisk er fair nok at sige. Det kan godt være, at det lyder sådan lidt... lidt hårdt at sige, men altså, vi burde have scoret mål med at have gjort kampen definitivt. Vi tøvede efter vores sidste mål og den slags. Okay, jeg nåede ikke at læse, hvad der stod, men basically, ja, vi skulle have lukket kampen. Vi skulle have været mere kyniske og bare lukke den, i stedet for, at det skal være sådan en 1-0'er. Oh well, jeg nåede ikke lige at læse, hvad han sagde, men basically, det var en svær kamp. Det var en god kamp. Alle kampe forskellige. Slet ikke. Altså, jeg vil trods alt sige, slet ikke. Vi var jo i kontrol hele kampen. Vi skulle bare have lukket kampen noget før for os egen skyld. Men altså, vi sidder på det, det kan vi holde benige om. McLean var det helt store lyspunkt i dag. Hvor svært var det for hende Norwich i at skabe chancer? I mean, altså jeg vil ønske, at man kunne sige, at det var faktisk overhovedet ikke svært at lukke dem ned, fordi de kom ikke frem til noget som helst stort puk i hovedstød. Okay, jeg vil sige, vi spillede bare vores spil. Hvilket var det, vi gjorde. Altså, vi flækkede dem på det, og så vi kun vandt 1-0. Men stadigvæk, okay. Vi spillede bare vores spil, siger vi, og det var sådan set også bare det. De her tre spørgsmål, der bliver stillet bagefter. Igen, jeg synes, det er mega fedt. Jeg synes, det er pissegodt tiltag. Det gør det lidt mere virkeligt. Jeg føler, det er lidt mere personligt, ved. Det er mig, der står og svarer på spørgsmålene bagefter, så det er jeg bare kæmpe fan af. Så kæmpe skud til EA for at lave det her. Og jeg er samtidig også faktisk virkelig glad for, at jeg er der med i serien her. At I gerne vil se det, for jeg synes faktisk, det er meget hårdt at lave. Okay, what the hell? Inter er simpelthen ude at byde 21 mil, lige under 21 mil på loftets cheek. Det er altså ikke for sjov på en spiller, der er 23 år, stadig sådan forholdsvis ung. Jeg vil dog sige, det kan være, altså igen, jeg sagde det der med de der pladser der med spillerne, med at vi har faktisk, der er meget rift om pladserne på midtbanen, men loftets cheek, han er for god til at kan smide ham væk. Så den, jeg godt nok ikke set den komme, men Det kommer ikke til at ske. Anyways, vi hopper direkte videre til den næste kamp her, som er en kamp i EFL-koppen, Carabao-koppen, kald det hvad man vil, mod Reading på udebane. Så det her, det er sådan en kamp, I ved, hvor ja, jeg forventer ikke, der sker det historiske bare ind at spille kampen, for den overstået og formentlig nok også vinde den rimelig komfortabelt. Anyways, vi kan se holdet her, og der er eddermame kommet nogle ændringer på her, det skal jeg love jer for. Det er selvfølgelig cup-kampen. Hvor ja, jeg kommer ikke til at tage det 100% seriøst, men selvfølgelig vil jeg stadig gerne vinde den, det er jo ikke det, men det er derfor, jeg også sådan stiller med, sådan, med holdopstillinger, hvor ja, det er nærmest så meget reserve, som det overhovedet kan blive. Vi har den altså her, Cappelletto på mål, det er bare fast princip igen, han står de her cupkampe for mig, her Reece James højre back, AC, Tomori, Emerson nede i forrest, faktisk alle fire er sådan lige over Christensen, sådan i hvert fald faste reservespillere, og AC selvfølgelig med kaptajnbåndet, det er fedt at se. Så har vi altså Bakayoko på midtbanen, som, ja, sorry to say, han får også ikke normalt meget spilletid, fordi vi har sådan en mand ved navn Kante på den plads, som gør det vanvittigt godt. Vi kører Kovacic, og vi kører Loftus-Cheek på midtbanen her, så igen også en helt ny midtbanetrækant, det har vi slet ikke set endnu indtil videre. Og så op foran har vi altså Willian, der får lov til at prøve fra start af nu her. Nu har Sancho spillet en del kampe her på det seneste. Det er Willians tur nu. Tag med ham, så får selvfølgelig lov til at spille. Det er virkelig nu, han skal gribe chancen, han skal spille sig ind på førsteholdet også. Hudson-Odoi får lov til at starte igen. Han gjorde det faktisk fint sidste kamp. Ikke så meget der. Men nu har han virkelig igen chancen for at bevise sig. På bænken, der har vi altså lige nogle... Ja, vi har nogle frække spillere, fordi vi har altså Gilmore, og vi har spillet som Hector, Van Ginkel. Faktisk, hvis jeg skifter Hector og Van Ginkel ind, så har
alle mine spillere, udover selvfølgelig min reservemålmand Blackman, faktisk spillede minimum én kamp for os indtil videre i sæsonen, så det synes jeg faktisk er virkelig positivt, at vi har sådan en, altså at vi kan gå ind og stille så mange forskellige spillere fra start, basically. Så igen, hvis der ikke er problemer, så tror jeg, det er sådan nogen som Hector, Van Ginkel og Gilmore, der får lov til at komme ind og spille. Så ja, alt i alt, virkelig fed holdopstilling, synes jeg selv. Jeg glæder mig til at komme i gang, så lad os bare, ja, hoppe direkte ind i det. Stærkt det her. Vil gerne med bolden. Vi mangler, okay, jo godt have brugt et offensivt løb fra hvad hedder Tammy Abraham, i stedet for Reece James, faktisk bolden kommer ind her, dribler udenom spilleren, ligger den ind over til Tammy Abraham. Okay, den skal vi sgu have mere ud af, den der. Stærkt spillet her, Tammy Abraham. Kommer udenom forsvarsspilleren. Oh, kommer faktisk igennem. Der er straffe. Ja, tak. Straffe til os her. Okay, vi når så ikke engang rigtigt at se den. Kommer altså fuldstændig udenom forsvaret her, og Tammy Abraham bliver nedlagt, og ja, altså der er ikke nogen tvivl. Han skal selvfølgelig the man himself få lov til at tage den her. Jeg er ret dårlig til straffespark, men lad os se. Vi gør det altså sikkert her mod Reading. 1-0 kommer vi på Tammy Abraham igen. Ja, det er ham, der vinder straffesparket. Derfor synes jeg også, det er fuldt fair, at det er ham, der får lov til at sparke det. Også fordi, at vi skal lige have noget at bygge noget selvtillid i ham. Fordi at vi kan godt tælle os at sige, at han er blevet smidt af holdet frem for Batshuayi. Så det er fint, at når han får chancen, at han så også griber den. Åh, Tammy, hold da op. Nej, come on. Så tæt på at komme igennem. Holder på den endnu, Tammy. Det er så stærkt at se det der. Hudson Odoi ved til Tammy igen. Indlægget der. Ej, den er lige ved at finde Loftus Cheek. Kom igen. Okay, de kommer lige på en chance her til allersidst Reading, men er det så heller ikke farligere, end at Cavaliero kan stoppe den? Prøv at spille den op, men der bliver fløjtet til halvleg. Hold nu kæft, I'm sorry to say. Det her, det er den mest røvsyge kamp. Hvis jeg overhovedet ikke lyder begejstret, så ved I hvorfor. Vi har haft en chance, som vi scorede på, sådan en rigtig chance, kan man sige. Det var vores straffespark til 1-0, ellers så er der ikke sket en fucking skid. Lige ud over Reading havde en afslutning til sidst, woohoo. En afslutning, som overhovedet ikke var farlig, aldrig må blive farlig. Ja, basically det der sker, det er, at når Reading har bolden, så kører de den rundt ned på egen banehalvdel. Og når vi har bolden, så prøver vi at skabe en chance, men Reading står så dybt tilbage, at det slet ikke det er til at komme igennem. Altså, hold kæft, det er røvsygt. Oh well, sådan er det bare, det må vi leve med. Vi skal have en udskiftning i hvert fald. Og jeg kunne godt tænke mig at se. Van Ginkel faktisk. Måske har han noget. Ej, det er stærkt. Tammy Abraham kommer igennem her. Der skal være 204. Nøj, hvor er det tæt på. Men også en sindssygt god redning af målmanden. Det er faktisk også spillet godt kommer udenom os. Prøver, ja, jeg vil gerne have haft den lidt mere træet over, men okay, fair nok, det er også en svær vinkel. Prøv hjørnsbakket her, kort til Kovacic. Og spørgsmålet er, skulle man ikke bare... Ej, okay, ved du hvad? Jeg ser Van Ginkel. Finder Abraham. Finder Bakayoko, var det så? Okay, ja. Ja, lige... Ej, hvor er det der? Det er simpelthen så lækkert spillet. Hudson Odoi ind i banen her. Den skal bare sidde Hudson Odoi. Der kan man altså godt se hans afslutninger ikke... Helt er i top. Altså kommer der. Jeg prøver. Altså I kan se hvor meget plads der er derovre. Jeg prøver altså at sætte mod det lange hjørne. Han skyder den nærmest bare lige på målmanden. Der skal vi igen bare have med ud af den. Ja, vi ser Van Ginkel her. Nej, det var så Kovacic. Okay, fair nok. Finder Willian her. Det er faktisk godt spillet. Vi mangler løb ind foran. Kommer altså der. Og Van Ginkel, mine damer og herrer. Let's go, man. Indskiftet. Gør det til 2-0 her. Kan vi lige værdsætte det, at vi skifter Van Ginkel ind? Ham, jeg først sagde sådan, jeg ikke rigtig føler, eller det føler jeg stadigvæk. Åh, hej Kjær, der kommer hun så op. Yes, ikke lige nu, Kjær, jeg skulle lige være... Du var med i videoen i går, hallo, du skal ikke have mere fame. Ja, hvad hedder det? Van Ginkel, jeg sad nærmest for sådan lidt, ej, vi kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Så skulle han bare lige til 2-0. Fair nok, man. Samtidig passer det også lige perfekt med, at vi skal have lavet nogle udskiftninger her. Hector igen. Han skal selvfølgelig have noget spiltid. Tomori har faktisk gjort det overraskende godt. Den her kamp her, men vi skal altså igen give noget spiltid til Hector, og nu har vi altså officielt givet spiltid til alle spillere lige på nær vores reservemålmand, så det er virkelig, virkelig positivt tegn. Og så har vi en sidste udskiftning også, og ja, den kan næsten ikke gå til andre end Billy Gilmore, som kommer ind i stedet for Kovacic. Lige præcis, Bakker Joko her. Ui, ja, vi finder lige til Tammy Abraham. Trækker ind i banen her, det er så godt lavet. Ej, hvor er det uheldigt, vi ikke får den med. Bakker Joko i en omgang bliver altså også blokeret.
Det er ellers sindssygt godt lavet til Abraham. Oj, ja, vi finder en Hudson Odoi. Skal vi gå til 3-0 nu? Nej, det skal vi ikke igen. Come on, mand. Jørgen sparkede kort her til Emerson. Finder en... Okay, det skulle så have været en... Ja, Gilmore. Han får den så i anden omgang her i stedet for. Gilmore ind i banen her. Lægger den af til Van Ginkel. Lægger den af til Tam Abraham. Skyder og... Come on, mand. Vi er så tæt på hele tiden. Gilmore her. Lidt lækkerier. Oj, ja, ved du hvad? Han finder sgu Tam Abraham. Som igen sparker lige på målmanden. Stærkt kæmpet Tammy. Finder Van Ginkel. Skal han blive dobbelt målskytte? Jeg rammer stolten den gang. Okay, jeg tror ikke, vi må få et tredje mål. Jeg tror det simpelthen ikke. Der har den igen her. Hudson Odoi ud fra nu. Okay. Vi har haft sådan 5 afslutninger inden for det sidste sådan kvarter. Altså, hvad sker der, mand? Come on. Så igen, de kører bare bolden rundt. Jeg vil gerne lige have haft en sidste chance, men det synes ratingfolkene ikke lige. Det er så også fair nok. Det var en kæmpe ydmygelse, vi havde gang i. Og den er altså også total her. Vinder kun 2-0. Altså, vi har så ufattelig mange chancer. Jeg vil gerne sige, at nogle af de her spillere her, de er altså med i dag for at spille sig ind på startopstillingen. Og nogen er i hvert fald kommet tættere på den. Andre har bare bevist for mig, at der er stadig noget, der mangler der. Sådan nogen som Hudson Odoi og Tam Abraham. Der skal sgu noget skudtræning til. Det kommer forhåbentlig med tiden i hvert fald. Men stadigvæk 2-0 her. Abraham, ja, score på straffe. Van Ginkel gør det til 2-0 også. Og altså i det sidste, jeg aner ikke, hvor mange chancer vi har. Altså, der kan I se det. Ja, vi skulle måske have fået lidt mere ud af kampen. Men altså, hey, sådan er det 2-0, og vi kommer altså videre. Det er fint. Vi stiller en gang op til interviewet her. Og lad os se, om vi den her gang kan nå at læse det, reporteren spørger som. En sikker sejr sender jeg videre til næste runde af Carabao Cup. Hvordan oplevede du kampen? Yes. Vi kan svare. Jeg er tilfreds med drengene. Jeg er kun fokuseret på at vinde trofæer. Vi spillede godt, men der er plads til forbedringer. Den er sådan lidt... den er lidt spicy. Men det er faktisk true nok. Vi spillede godt, men der er helt sikkert nogle områder, hvor vi skal blive bedre, hvis vi skal kæmpe med om guldet. Og det her er vi sådan set ret i. Vi skal blive bedre til at afslutte. Det er sgu der, den ligger. Journalisten spørger. En ret eftertrykkelig sejr i dag på 2-0. Hvor tilfreds er du med dit holds præstation? Altså, man kan sige, at præstationen kan man ikke pille ved. Der står vi kendt og siger, at vi kan gøre det endnu bedre. Tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi burde have vundet med, vi burde have vundet med meget mere. Vi svarer, det var en fremragende kamp for os. Uden at være unfair for Reading, så synes jeg, at vi kunne have vundet endnu større. Altså, det er jo ikke unfair at sige, at vi havde 14 afslutninger. Altså, come on. Richards var det helt store lyspunkt i dag. Hvor svært var det at finde vej igennem? Hvad? Jeg ved ikke engang, hvem det er. Jeg så ham slet ikke have bolden. Det kan jeg ikke kommentere på, fordi det synes jeg slet ikke. Det var et irriterende spørgsmål, for det passede bare overhovedet igen. Okay, fair nok. Der var ikke så meget at komme efter der. Altså igen, holdet spillede jo godt. Vi spillede godt. Fuldstændig styr på kampen fra minuttet, den går i gang, og helt indtil der bliver flottet af igen. Er jeg ikke i tvivl om, at vi har fuldstændig styr på Reading, men vi skal lære at afslutte. Fordi imod de store hold, vi fik afslutter, bare halvdelen af de chancer, vi har, så kan vi sgu få problemer. Anyways, jeg stillede i sidste episode spørgsmålet til jer om jeg skulle hente nogle nye spillere ind til truppen. Og der var nogle forslag, og jeg sætter virkelig stor pris på det, jeg har læst hver enkelt. Trust me, det gør jeg. Jeg læser altid alle kommentarer. Men jeg sad virkelig og tænkte sådan, er der overhovedet virkelig brug for det? Altså, synes I her, at igen, jeg sætter pris på jeres forslag, og man kan også sige, at jeg spurgte jo selv om det, så det er jo fair nok, at, altså, det ville være lidt dumt af mig at sidde og sige, at det var, altså, at jeg ikke ville have det, når jeg selv spurgte om det. Men jeg synes så alligevel bare, når jeg sidder og kigger nu, jeg føler, at vi har det, der skal til. Fordi Bakayoko kom ind og spillede lige før mod Reading. Hold kæft, han gjorde det godt i den kamp der. Han var virkelig en af de bedste for vores hold i den kamp. Så jeg føler bare virkelig, at vi er rimelig godt med på samtlige positioner. Jeg ved selvfølgelig godt, at man kunne gå ud og direkte opgradere nogle af dem. Vi kunne bare købe en stjerneangriber for eksempel. Vi kunne købe en stjerne centerback, en stjerne, ja, you name it, kant osv. Vi kunne gøre det hele, men det er sådan lidt, det skal ikke blive for meget. Jeg kan godt lide den her idé med talentudvikling. Vi har forstærket på de pladser, hvor jeg selv føler, at det var nødvendigt. Men udover det, så har vi jo stadig beholdt essensen. Vi har stadig unge spillere som AC, Pulisic, Mount, Loftus-Cheek, you name it, osv. Vi har dem altså med på bænken, og de har alle sammen gjort det skide godt. Hver eneste gang, de har fået chancen, har de virkelig gået ind og vist mig, at igen, der skal mere til.
men de kan også godt, altså vi kan godt nå derop med det hold her. Så derfor har jeg sådan lidt, jeg ved sgu ikke rigtig, om det er nødvendigt alligevel. Det ved jeg ikke, hvad I siger, så det, lad mig endelig høre den i kommentaren, om I egentlig synes, det er fair nok, eller om I virkelig, virkelig føler, at Kraus, du skulle have nogle flere spillere, så jeg i hvert fald sige det, hvis det er det, I føler. Anyways, vores næste kamp, den er altså hjemme mod Sheffield United, men jeg kommer først til at spille den i næste episode. Det er altså den 31. august. Det er nu, at transfervinduet lukker, når vi har spillet den her kamp her, og der så, ja, der er gået de der 10 timer, som man skal simulere igennem. Så derfor holder jeg den altså her. Bare lige just in case, at der så kommer nogle ting fra jer på kommentaren på den her video, som jeg skal huske at gøre, når der er transfervinduet nu her. Så lad os bare lige vente og se, hvad der sker. Husk så også på, at efter at, ja, i næste episode, når transfervinduet så er slut, så kommer jeg til at spille 3 kampe i episode. Det vil sige, at der kommer til at ske lidt mere spændende, lidt flere kampe, og ikke mindst så kommer episoder til formentlig at være en lille smule længere. Jeg tror, den her episode, jeg har optaget i dag, har været sådan forholdsvis kort, så det beklager jeg i hvert fald. Selvom, okay, jeg tror faktisk, den er kommet derop, fordi jeg føler, at jeg har snakket rimelig meget de få gange, hvor jeg rent faktisk har sagt noget. Anyways, jeg stiller os jer, som jeg sagde tidligere, det der spørgsmål ved, om jeg skulle tage interviews med efter kampen. Hvilket jeg har gjort begge kampe indtil videre, men synes I, det skal være på alle kampe, eller måske kun nogle af de sådan vigtige kampe, eller nogle af de svære kampe, eller sådan noget der. Lad mig høre, hvad I siger til det. Skal det være på alle kampe, eller kun i nogle specifikke kampe, som, ja, på grund af, at det giver mening at tage det med der, så tager vi den i hvert fald derfra. Udover det, så er der ikke mere at sige end tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Jeg sætter igen virkelig, virkelig stor pris på den support, jeg får på, ja, generelt alt, jeg laver. Det er super dejligt at se, så endelig bare blive ved med det, fordi det motiverer mig til at blive ved med at lave videoer også. Hvis jeg er nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.